Og her. Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Ronny, hvordan er det lige pludselig at være den ældste mand på holdkortet? Det tror jeg første gang, det er sket, men sådan er det. Det har jeg det fint nok med. Der er mange unge spillere her i truppen, og de gør det sindssygt godt. Og så nogle gange så er man nødt til at være den ældste, og så har de ældste spillere et ansvar i forhold til erfaring og sådan nogle ting. Så det ser jeg som en god kombination af unge og ældre spillere. Jeg synes, vi har en god gruppe af os lidt ældre og erfarne spillere, der er super gode til at dele ud og til at lære videre, give lærdom fra os til de unge. Selvom de er meget dygtigere end os til nogle ting, så er der selvfølgelig nogle andre ting, som de kan lære os. Og det synes jeg synes, vi har et godt mix, og vi har en god trup, der sådan, arbejder godt sammen på den måde. Kan man mærke ind på banen, at der måske ikke er så meget rutine? Til tider. Men jeg synes, det begynder at blive mindre og mindre perioder. Jeg synes, at vi viser, at der er mange her på holdet, der har fået mange kampe efterhånden på seniorniveau. Så vi skal bare fortsætte i den grøft, så bliver det godt. Jeg tænkte faktisk ikke så meget over, før jeg lige læste i avisen, at jeg var den ældste, men det er klart, at når vi har mange unge spillere, så er der måske lidt mindre erfaring i forhold til Vendelbo og Flinta og Stefan. Ikke? Så der er noget der måske gør nogle ting, ikke? Men jeg føler ikke, at vi er nervøse. Det er klart, at vi spiller ikke vores bedste kamp, men udover det, så fik vi de 3 point, og det var en god lærestreg til de kommende kampe, at vi skal være der fra start, ellers så bliver det svært. Og måske apropos, Simon, så træner vi nogle timer senere ude på banen i dag. Hvorfor det? Ja, vi har nogle unge gutter, der har terminsprøve i den her uge. Så må vi jo planlægge træningen efter det, og det er jo sådan her. Ja.